Det lyder måske mærkeligt, men du er faktisk bedre stillet ved at lave en fuldkommen fejlansættelse, hvor du lynhurtigt finder ud af, at du ikke er ansat den rigtige medarbejder. Ansætter du derimod en OK medarbejder, en der lige nøjagtigt slæver sig an i jobbet, så du går lang tid, før du finder ud af, at du ikke har lavet et godt match. I den tid vil du hælde penge efter skønne spildte kræfter. Lønudgifter er én ting, men de manglende forretningsmæssige resultater er meget værre. Men bedst er det selvfølgelig, hvis du fra starten af får udpeget den rigtige medarbejder. Den, der gør en forretningsmæssig forskel og som løfter resten af organisationen. Den kandidat har vi succes med at finde, kvad vores mere end 1200 kandidatvurderinger årligt. Og vi gør det ikke i fiaskoer. Vil du vide mere om, hvem der bliver en succes hos jer, så klik her.